bilferie? Det lyder hyggeligt. Hvor skal I hen? Vi skal til Australien i 3 uger. Jamen, I kan da ikke købe bil til Australien. Har de bygget en bro? Ej, Gitte, for hulen da. Det er bilen, der skal på ferie. Giv din bil en velfortjent ferie hos Stenstrup Undervognscenter, og den står klar med en ny drypfri undervognsbehandling, når du kommer hjem. Du kan også tilkøbe All Inclusive med polering og rengøring indvendig og udvendig, så den ligner en helt ny bil. Bestil din bilferie på stenstrupundervognscenter.dk.